Nu skal vi op og fejre julen hos dig. Det må man sige, fordi heroppe i det lille julemandsværksted, der er pigerne i fuld gang med at lave årets julegaver. Og Filippa, sidst der var I fuld gang med at lave de her julehjerter. Ja. Hvad har I kastet i år nu? Det er sådan nogle... Juleafstresser, tror jeg, det er. Ja, det er Hvad det. det så lige end er, det bliver jeg nødt til at spørge dig om, Rasmus. Hvad skal det gøre godt for? Det lyder umiddelbart ret praktisk i den her hektiske juletid. Jamen, det er det simpelthen også. Og det er simpelthen, jeg tror, Emma er i gang med at lave en nu, hvor hun simpelthen hælder almindelig madolie. Det er almindelig madolie, vi har hældt på den her. Ja. Op i, man kan enten bruge et reagensglas, eller sådan et lille kolbe fra en vaniljestang. Og så kan man simpelthen blande det op med almindelig saftevand, er det Emma er i gang med nu. Og så kan man smide glimmer i, alt efter hvad man har lyst til. Og så ender det med at hvad blive... gør saftevanden? Jamen, saftevanden har en lidt anden, det hedder en lidt anden polaritet end olien, og så laver det et tofasesystem, sådan så det ikke bliver blandet sammen. Og det ender med at blive ret flot. Okay, det er derfor, man får de der nærmest sådan dråber ned gennem olien. Præcis, så det ikke bare bliver blandet op, ligesom når man blander det op med vand. Ja. Så man skal bruge olie, og så enten vand, eller sodavand, eller saftevand, eller noget andet. Ja. Og olien, siger du, den kan bare være sådan fuldstændig almindelig normal madolie? Helt almindelig billig madolie. Okay. Hvad kan man så putte ned i det der reagensglas? Jamen, der kan man sådan set putte lige, hvad man har lyst til. Skal vi putte noget i din, Emma? Man kan putte... Vi har nogle clips her og nogle tegnestifter. Vil du have sådan en af i? Ja. Så der kan være plads til den. Og Filippa, du har haft gang i dem her, sådan alle mulige. Vi kom lige til at tabe dem før, så nu er der altså glimmerbogstaver ud over hele bordet. Men det er nogle af dem, du har puttet ned i din. Ja. Anna, hvad har du puttet i din? Først har jeg puttet saftevand i, Ja. og så har jeg puttet noget glimmer i. Ja. Og så bagefter har jeg puttet olie og vand i. Og så sætter man låget på, og så ryster man den? Ja. Kan man hænge den på træet på en eller anden måde? Altså, hvis man kan jo sagtens sætte et stykke tape i proppen her. Ja. Og så kan man sætte noget snor i, og så kan de sagtens hænge. Og det er jo ikke ligefrem nogen bekostelige affære, det her, kan man sige. Det er rimelig nemme og også ret billige julegaver. Det må man sige, og det er jo det, altså det er sjovt, ikke også? Fordi så kan de lave lige så mange af dem, de næsten har lyst til. Og det koster jo under 10 kroner at lave sådan en her. I skal i hvert fald have tusind tak, piger, fordi I tog jer tid til at komme herind forbi, inden I skal videre i skole. God jul, når I når så langt.